Jeg havde holdt dæmonerne fra døren i mange år, og hun kom så i sit arbejde med den stressmæssige side af mig og de følelser, der var i det, til at røre ved noget, som bare har ventet på at komme ud i mange år. Den proces mærkede jeg krævede et utroligt stort fysisk overskud af mig også, og et overskud, jeg fra start ikke havde, fordi jeg havde ladet hånd om spisevaner, sovevaner og kostvaner som sådan, og fordi jeg havde arbejdet mig selv halvt ihjel og erhvervsrejst mig selv og erhvervsspist mig selv halvt ihjel. Så jeg mærkede, at hvis jeg skulle holde mig oppe i et hårdt terapeutisk forløb, så skulle jeg gøre noget fysisk for mig selv. Så jeg begyndte at løbe.